Hvem du sidder med? Nu skal du se. Jeg har taget en bog med. Det er en bog, min mor har skrevet til mig. Nå? Og til min bror. Okay. Jeg skal måske lige sige, det er en bog, som de skriver sådan i starten, at i forbindelse med dødsfald. Ja. Det er ikke sig selv, altså hvad der står, der betyder meget for mig, men det symbolværdi, der er i det, det at hun kunne se det at skulle dø i øjnene, og ikke sådan vippe væk og tog den nemme løsning på en eller anden måde. Mm. Det synes jeg er enormt stærkt og beundringsværdigt, og noget, jeg elsker min mor utrolig højt for den dag i dag. Det var dejligt at finde den frem til en gang imellem og kigge ind i. Meget. Jeg ville gerne have haft altså et eller andet fra min far i sådan den periode op til han, der hvor han også blev meget, meget syg. Meget hurtigt, ikke? Ja. Altså et eller andet, nogle tanker eller sådan, ja, et eller andet, fordi jeg tror, han blev enormt overrasket over, hvor hurtigt det gik lige pludselig. Ligesom vi alle sammen gjorde. Ja. Har du sådan? Jeg har taget et mundstykke med, som er fra min egen trompet. Okay. Min far, han var meget sådan musikalsk. Og det minder mig rigtig meget om ham, det er. Det var svært for mig, fordi min far, han var meget sådan af natur. Altså, han talte ikke om sådan noget. Nej. Du ved. Og jeg er bange for, at det også, det gav mig sådan en grund til at tro, at det var den rigtige måde at håndtere det på, det der med bare, jamen, bare hold det for dig selv, det der. Det, altså, alle de tanker og alt det der med at gå rundt og bære rundt på, ikke? Altså, man lige vil eksplodere, men tænk bare sådan, det fylder enormt meget i ens hoved, ikke? Hvordan var det så, når du begyndte at tale om det? Jamen, jeg kunne bare mærke, at da der var gået et års tid eller sådan noget, og jeg var bare, jeg tror ikke, at jeg kunne kende mig selv, eller sådan, ja. Man har jo en idé om, hvordan man var før alt det her cancerhelvede, det startede, ikke? Og jeg synes ikke rigtig, jeg kunne genkende mig sådan, hvem er det egentlig? Hvem er det egentlig, jeg er? Hvem var det, jeg var? Og hvad er det, jeg skal være nu? Ja. I fremtiden? Hvor er man på vej henad? Ikke? Altså. Og så startede jeg på sådan et terapiforløb derinde over en sommerferie, tror jeg det var. Sådan 10 gange eller sådan noget. Ja. Jeg følte det lidt som sådan et frirum i de der grupper der. Fordi at der vidste jeg, at de forstod mig. Jeg behøvede ikke at, sådan, at skulle komme med sådan, altså, tænke så meget over, hvordan jeg sagde ting og hvordan det var for mig, men med mine venner, der følte jeg bare, det var noget helt andet. Mm. Jeg isolerede mig lidt fra mine venner på en eller anden måde, ikke? Og så indimellem, så kom jeg så ud alligevel, men jeg følte bare, at de ikke rigtig forstod mig. Mm. Jeg synes, det var rigtig svært, det der med at starte. Hvordan starter man med sine venner? Og det er jo mærkeligt, at lige pludselig, altså, vi ikke kalder det akavet, men altså, at man bare lige pludselig skal tænke over, så nu vil jeg godt have tid til, at vi snakker om det her, så du ved, hvad der foregår op i mit hoved, og det havde jeg bare så svært ved. Ja. Jeg tænkte sådan det der terapigruppe, jeg tænkte sådan, det er simpelthen for lærerligt, eller det er sådan, det er ikke, hvordan kan det på en nogen måde sådan hjælpe mig, eller det virker simpelthen for blødsødent, ikke? Altså det virker for svagt. Ja. Jeg kan ikke forstå, hvordan det skal relatere til det her, eller hvordan det på nogen måde skal kunne. Og vi var pisse bange for det, faktisk. Det er svært at sætte ord på. Der var så mange store ting i den periode, som bare er sket. Og der er virkelig meget at snakke om, hvis det er, at man går i gang. Og det er bare skræmmende. Ja. Jeg tror bare, at det vigtige er, at man finder ud af, om det der med gruppe, det passer til en, ikke? Ja. For jeg var virkelig også i tvivl. Jeg var virkelig bange for, hvad jeg havde fået rodet mig ud i. Så jeg ringede derind. Og det kom faktisk virkelig bag på mig, hvor meget de sådan tog mig alvorligt. Jeg troede bare lige, at jeg skulle ringe og melde mig til, som om at jeg meldte mig til et kursus eller til et eller andet, ja, sådan meget, altså fagligt på en eller anden måde. Og der var de sådan, nå, hvad der sket? Og sådan. Og det var dog ikke rigtig folk, der havde spurgt mig om sådan på den måde før. At det var meget overvældende, synes jeg. I den periode, så spurgte folk jo sådan, nå, hvordan går det med din mor? Men derinde, der spurgte de altid, hvordan går det med dig? Ja. Og det betød rigtig meget for mig. Jeg synes, det var meget, meget svært for mig at åbne munden der. Jeg tror ikke, jeg fik sagt mere end 3-4 ord den første gang. Fordi jeg kunne simpelthen ikke, jeg frøs helt op. Og
og alt det her, hele den her historik, den væltede frem, ikke? Og det var enormt hårdt. Men jeg havde det virkelig godt bagefter, egentlig. Det var bare sådan, wow, det var virkelig et stort skridt, det der for mig. Også bare det der med at kunne mærke, at man, altså, hvor godt det var. Ja. Jeg var der vel et halvt år, eller sådan noget, tre måneder måske. Hvordan det sådan, altså, blev bedre, det der med at få snakket om det. Ja. Og sådan, at have det i det her, for mig, et rigtig sikkert forum. Mm. Hvor at jeg ikke skulle tænke på, hvordan min veninde, hun altså, reagerede, når jeg fortalte det. Mm. For det var nok også en af grundene til, at jeg ikke fik snakket meget om det. Det var tit, når jeg fortalte, hvad der reelt skete. Så begyndte de at græde og kunne ikke håndtere det, og så måtte jeg trøste dem. Ja. Og det var jo ligesom ikke det, jeg havde brug for. Mm. Og der var det rigtig rart, at det bare var helt sikkert, at jeg ikke skulle bekymre mig om sådan nogle ting. Mm. Men det er mærkeligt, fordi der var en af mine venner, som hvis far døde her for et års tid siden. Ikke? Og jeg gik hen og sagde til ham, hvis du har brug for at snakke, så kom bare sig til. Mm. Det var der så mange, der gjorde, da min far døde. Og jeg gik aldrig til dem, fordi... Hvordan gør man det? Eller, det er skidesvært. Der er alle de der sådan... Det snakker vi ikke om. Altså, jeg havde med derhjemmefra, og jeg snakker ikke særlig sådan... Altså, sådan dybt på det niveau med mine venner, fordi... Jeg vil ikke åbne den skuffe uden at begynde at græde, ikke? Men jeg har tænkt meget over det siden, at det gjorde mig enormt ked af det. Ikke faktisk at vide, hvad det var, jeg skulle gøre. Altså, hvor det bare sådan, vi mangler jo... Altså, vi mangler jo sammen en eller anden måde at tale om det her på. Ja. Det ønsker jeg for alle, der desværre skal igennem sådan en situation, at de forsøger sådan på at gøre, ikke? Så være modige til at fortælle om det. Mm.